Yes. Jamen, hvad hedder det? Lysmixeren. Bare lige en lille video til at starte med om basis. Vi har den røde master, som dækker den røde bank med 12 kanaler her på. Vi har den gule master, som dækker den gule bank med 12 kanaler på. Derudover så har vi mode-knappen, som er umiddelbart en af de vigtigste knapper, der er. Den har vi den i preset mode. Der fungerer det sådan, så både den gule bank har kanalerne 1-12, hvor man kan justere på, og samtidig så har den røde bank de samme kanaler, kanal 1-12, som man kan justere på. Og så kan man altså crossfade ved at skifte mellem rød. Går vi til white mode, så har den den gule kanal alle 1-12 og 13-24 kanaler. Så det vil sige, at vi har altså 24 kanaler at gøre godt med. Det gælder kun, hvis man har en dæmper, hvor der er mere end 12 kanaler på, eller hvis man har andet lys ud over. Så den skal vi sandsynligvis ikke bruge i det her tilfælde. Den sidste mode, vi har, det er scene mode, hvor at vi kan afspille optagede scener. Det gør vi gennem den røde bank her, hvor vi så altså har scenerne 1-12. Der er 12 mulige scener, man kan optage. Og de er altså fordelt ud på 3 forskellige pages. Så vi har page 1, 2 og 3, og der er 12 kanaler, eller 12 mulige optagede scener på hver page. Den sidste her, det er memory. Så længe den er på run, så er det sådan en normal mode, hvor at den gør, hvad man beder den om. Men hvis vi holder knappen inde, rykker den ned på edit, og der kan vi se, hvilke forskellige scener vi har, og vi kan altså redigere dem, men uden at det ændrer på det lys, der rent faktisk er tændt. Så det er basis for modes og kontrolenhederne.